Nu vil jeg lave en kimning, hvor jeg bruger 3 pettirør, og jeg vil kime over 2 og bag ved 1. Man starter med at lægge rørene ind bag ved hver deres stage her efter hinanden. Så tager man den første og går foran 2 og bag ved 1. Se, den er gået foran 2 og så bag ved den næste. Den næste går også foran 2 og bag ved 1. Og hele tiden så skal man ud bag ved den næste stage. Så kommer det til at ligge sådan en flot bord her. Hele tiden, se, kør bag ved den, se, de kommer ud ved hver deres stage. Så nu fortsætter jeg her rundt. Hele tiden foran og klemmer ned. Sørg for, at stagerne kommer til at stå lodret opad. Det er en binding, som er rigtig god til at få stagerne til at stå med lige stor afstand og opad. Og igen så har man problemet, at stagerne eller pettirørene igen vil snu sig, så man er nødt til at rykke dem igen en gang imellem, for at man kan komme til at flette videre. Hele tiden så justerer jeg generne her, sådan de står, og jeg vil nu fortsætte rundt, indtil der er 3 omgange i den her kimning. Der er nu 3 omgange på kimningen, og jeg slutter her, hvor jeg kan se, at jeg er startet indvendigt, hvor enderne ligger her bag ved hver deres stage. Og nu vil jeg også have enderne her til at ligge bag ved hver deres stage, så jeg klipper dem af her indvendigt. Skal se her. Så jeg klipper dem af herinde, sådan at de kommer til at ligge her bag ved hver deres stage hele vejen rundt. Og så har vi den flotte kimning, og nu står stagerne rigtig flotte og lodrette.